kommer til at tage deres egne buffs, eller om Tran ligesom predicter, at han bliver invadet over på sin red buff, fordi at det, som vi ser her, det er, at han skal altså ind her. Alec her! Alec har sig Ignite oppe, der er Barry op til gengæld for Cronan. Tran flasher frem den her gang, han gider ikke at lade den her kæmpe lille mand komme væk herfra den her gang. Jeg vil lave en pointe med, at det var en eller anden. Redside, han føler simpelthen, at der er så meget pres på den her rift, at han ikke kan tillade sig det. Stunnet kommer ned, men det er kun på Chakal. Han kan godt lave sit Ragnarok og komme væk derfra, men det kommer til at være lige noget snupperkillet her. Alec, han kommer altså til at få Pearson lukket ned, og det er dobbeltkillet hen til Linops. Tranen lader sit liv desværre. Det betyder måske, at det er i sidste, eller ingen, der kommer til at lade sit liv, hedder det. I sidste ende, Cronan kommer han der. De er først på midten. Der er langsom rotation over for Absorb. De er i gang med at få deres resets igennem, så det kan godt være, at Draken kan blive taget. Men der er så mulighed for, at de kan komme ind og presse på det her til T1-tårn. Lækkeren også. Lækkeren, han skal altså passe på her. Der er en rødbop hen på Tranen, men Ragnarok kommer igennem. Spørgsmålet om han kommer til at dø. Yes, det gør han i hvert fald til Valhalla med ham. Og Tom kommer her igennem sammen med Yumin og siger, hvad er det, der sker her? Og ikke noget, okay. Så skal jeg bare væk herfra igen. Counter-Strike kommer ud, kommer til at mitigate en lille smule damage. Men rammer stadigvæk det meste. Og det sidste skud kommer også til at ramme. Shutdown ryger altså derhen. Her kommer Bjørn Coca-Cola. Skal altså have den, til siger Fiala. Og Fiala stiller han ikke har noget som helst at stoppe. Så kan lige at slå ham ned. Tom skal måske bare vente sig om at begynde at stå tilbage, men det kommer ikke til at være tilfældet. Fiala, han får altså killet to ults brugt. Til gengæld Cronan kommer til at være i problemer her med tårnet, der ryger ned. Og yes, sir. Collateral damage fra Tranen. Han snupper altså killet herfra. Det er højst sandsynligt. Og Chakal, han skal hurtigt ind. Han skal stoppe den her. Han skal prøve at få fat i den. Til gengæld er det Fiala, der prøver at være på frontline duty. Og vi ser smarten komme ind. Det kommer til at være Tranen, der rent faktisk får den. Collateral damage for ham over på den anden side. Chakal flasher over. Han dør også lige om få sekunder. Nej, han overlever rent faktisk. Tom lader til gengæld sit liv. Det er rigtig svært for dem at justify den handling. Så hun fortsætter altså push op i tårnet. Problemet er bare, hvor meget kan du nå at få, før Absorb har taget hele din base? Ja, hvor meget kan du nå at få, inden de tager Nexus turrets det nærmest? Altså, de har snuppet en Hippodon der. Her løber de ind på Linux. De ved, at han ikke har noget flash. Hildeguden kommer til at være uden host lige for tiden i hvert fald. Og spørgsmålet om de kan blive ved. Vi ser Recaller komme ind fra Alec, men de er allerede i gang med at slå på tårn nummer 1. Fiala snupper det sammen med Absorb. Tranen kommer til at blive stående, han kommer til at ryge ned. Og det betyder muligvis, at Absorb kan vinde kampen lige her, lige nu. Tom prøver stadigvæk at wave clear så meget som muligt. Men nu er det altså de værste wave clear champs, der er tilbage. Vi snakker LeBlanc, vi snakker Jax. Kan de stoppe det? Fiala, han vil bare gerne ind. Tom flyver ind, bliver exhausted. Counter-Striker ind på fire mennesker, men det er bare ikke nok. Vi ser Alec prøve at dræbe Cronan. Cronan ryger ned, men det gør Alec også. Og det bliver simpelthen kampen. Det bliver Absorb, der smider plejehjemmet. Kalder hjem til plejehjemmet, hjem til aftenkampen, hjem til brownien efter desserten. Og har heller ikke noget TP at lege med herover. Kasten kommer ind til at starte med. Legoman har ikke flash op til at lege med. Han kan godt bodyslam ind. Det kommer også til at være Lynge, der tager det første. Men det kommer også til at være ham, der muligvis dør i sidste ende. Nej, Legoman burde til gengæld falde. Her kommer Redemption ind. Legoman tager lidt ekstra skud. Det gør altså, at Disney han får killet i sidste ende. Monkey han er i hvert fald klar til at dive den her. Vi ser, at Legoman er på vej herop. Turken kommer til at blive slukket her for tiden. Mines er stadigvæk i fuld gang, mand. Prioriterer kun Monkey. Han dræber ham simpelthen. Der er ikke nok damage, og det er på grund af den her Bramble Vest, der kommer ud af Markimus. Han skal prøve at løbe væk nu. Han skal prøve at undgå at dø. Han har stadig flashet og bliver stunnet lige efter. Til gengæld double kill kommer hen til Menace, og vi snakkede om, at det var et problem. Og Menace lagde også en lille smule op i toplinjen. Det gør det rent faktisk stadigvæk. Slicer and Dice kommer ind. Markimus får en lille smule HP tilbage. Double shutdown, der kommer ind her. Altså Markimus. Der sker noget derinde. Han kan se nogle bevægelser i hvert fald. Og spørgsmålet er, om de er for sent på den. Vi skal altså se et hero steal her fra Monkey. Low. Han skal ind, og Legoman er rigtig, rigtig low. De burde meget gerne få Baron. Vi ser altså Smite komme ind, og det er simpelthen Monkey, der får fat i den. Mossack skal bare overleve nu. Han skal bare væk herfra, for de har altså allerede mistet Disney. De har allerede mistet Markimus. Kan de komme væk med Baron buffen, så er det muligvis worth. Vi ser også recallet komme ind her, og yes, Mossack og Armin kommer ud derfra. Monkey skal højst sandsynligt lade sit liv, og det er ganske udmærket, at han trækker så meget tid som muligt, fordi du gætte mig til, at det har været Disney. Jeg kan næsten ikke forestille mig, at det var andre, der kom med en mulig two-shot barrage. Jeg tror faktisk, at det var Ezreal her. Okay! Masser af damage ind på Monkey til gengæld. Wow. TP'et kommer også en two-shot barrage hen på Lynge. Han har ikke noget flash. Han har ikke noget exhaust. Kan han overleve? Vi ser altså Arcane Shift komme frem fra Mossox. Der kommer Shockwave på Faceøen! Han sletter Mossox. Han er ude. Armin er ude. Vi ser Markimus løbe væk halvt med Monkey. Samtidig også væk derfra. Disney prøver at komme væk. Skipper sin trouble up with Disney. Alt for langt tilbage til gengæld, til han kan gøre noget som helst ved den. Og two-shot barrage, men så her! Mossox kommer altså lidt for langt frem, og han kommer til at bede for det. Legoman flyver ind. Markimus er andet offer. Kommer et rigtig flot Zonyas ind her fra
Legoman. Og her et lille sidste hit ville have gjort det med Legomans. Men det kan også være, at de simpelthen føler sig lidt for insecure for at blive fanget. Disney, det er en farlig en. Det er en rigtig, rigtig farlig en. Han har ikke noget flash. Han kommer til at ryge ned. Menace er altså på et rampage, og vi ser også Lulu'en flashe ind her efter Mossox prøver at slå ham ned. Her kommer ultruten altså. Men Markimus er allerede klar med et countersvar. Rosen kommer til at ulte sig selv. Ikke nogen som helst, der kan komme ind på Lynge. Han er bare fri til at skyde hele vejen igennem. Menace får altså skjoldet her. Der kommer Shockwave. Den misser her. Mossox prøver at komme fremad og med flash og med barrier så over lige nu. Ja, det ser altså rigtig svært ud for dem, der ryger det første tårn, altså de har ikke nogen engage. Monkey ryger ned med det samme, og en stopper både hen fra Facehurt, og det virker altså ikke som om, at det er en mulig opgave her for Mossox og R, men det kommer til at være win hen til Viper, så de kommer til at vise, at det er dem, der dapper for hatersne i sidste ende. Der var penge på en dab.